Jeg står her nogle få timer før, at jeg skal ud på optagelse her hele weekenden sammen med, der kører drengene. I can't take no loss, I don't even know what it costs. Måske kender du dem fra YouTube, måske kender du dem fra Instagram, måske kender du dem fra TikTok for den sags skyld. Men vi laver det her podcastprogram, som vi nu har lavet i... Hvad er det næsten? Det er tredje, slutningen af tredje sæson, vi skal til at skyde nu. Basically har planlagt en sæson 4 lige om lidt. Så der er bare fuld smæk på drengen, og drengen har monster travlt. Jeg har mega travlt. Og det er fredag, og vi kører om godt og vel 3-4 timer, og så skal vi til København. Jeg ville egentlig have taget jer med i hele pakkeprocessen her, men det fik jeg sgu ikke lige gjort ordentligt. Men som du kan se, så bilen, den er fuldstændig pakket med grej. Begge Pelican-kasser. Her er der mit ene FX9. Her er der en hel masse gripudstyr og nogle små lamper. Her er der mit FX9 2 og mit FS7. Her er der Easy Rig, som du kan se her. Der står en kæmpe lampe ind i den her kasse. Og så alle de der grip-ting, som man jo skal bruge som strøm, altså kabler. Lydkortet er her i mit Zoom. Min vogn er her. Bordet står der ved siden af, som du kan se. Og så har jeg en softbox med til min Nova 300. Og så har jeg mine to Aperture 300. En X og en D'er. 300, en X og en 300 D'er, de står herinde. Så stativet er pakket. Sådan en stor babystand. Kæmpe stativ. To C-stands. Fem stativer. Mikrofonstativer. Så er det sgu være tid. Bilen er pakket. Min tro følges ved den Torben, taske Torben, som blev døbt af en til ret længere, står her ved siden af mig. Og bilen er ren, bilen er klaret, bilen er cleanet. Min vanddunk med dejlig iskold vand bor på sin trofaste plads. Og så er det sgu bare komme afsted. Jeg skal lige ned og hente Peter Bentsen. Noget af det fedeste ved mit arbejde, det er hele den her proces, der er sådan, inden man tager på optagelse. Fordi at være på optagelse, det er uden sammenligning, det jeg synes, der er det allerfedeste i hele verden. Men så det her med at tjekke alt udstyret, sørge for det hele spiller, dobbelttjekke det, pakke det ned i de rigtige kasser og tasker, så det hele bare er lige til at gå til, når man kommer ud på optagelserne. Og så bare ud og så eksekvere. Altså ja, det er fedt! Jeg havde en aftale med Peter om, at vi skulle mødes 18.30 hernede ved færgelejet. Jeg er lidt nysgerrig på, om Peter han kører på Uganda-tid eller hvad det er, men altså, skibet sejler om 22 minutter. Og vi skal gerne være på og lige om et øjeblik. Der står han sgu over det vederstykkelige dyr. Nej, hvor er han vederstykkelig. Gud, så han blev sat af helt op foran af taxichaufføren. Nej, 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 nej. Mate. Hvordan fanden kan man blive sat af herop? Det må du spørge ham, Ben. H.C. Andersen taxichaufføren, var det det? Mate, ja. Vi kører blue class. Det. Ja, naturligvis, ikke? Ja. Fed cap, mate. Tak, mate. Det er overfor, det er Dave Chappelle's. Ja. Du ved. Den klæder sig godt, der er sådan lidt mere krøl på. Ja, du er lidt mere bandemedlem. Lidt mere bande, men du, der er også lidt... Ja, ikke? Du har skægget, ikke? Jo. Men hvad, kører du vlog der, eller hvad? Jamen, jeg ved ikke rigtigt, hvad det her det er. Nej, det er altid fedt. Måske... Er det min kamera, måske du sidder med der? Det er S7X, det kan du jamen, godt det, jamen, jeg har en main til. Fra gamle dage. Det plejer jeg at sige. Ja. Hvad er det, du viser mig her, Peter? Ej, mate. Jeg sidder i blue class, mate. De sidder i blue class, kom nu. Det bliver smidt ud, mate. Ja, jamen, så får vi lidt at spise nu her. Hvad får du, mate? Jamen, jeg tror, det her er noget mørbrad og noget tunsalat, men det er fuldstændig underordnet. Fordi vi er nødt til lige at holde fokus over på full retard buffeten herovre. Hvad fuck sker der, mate? Mate, jamen det er jo bare, altså, det er jo lidt af forskellige køkkener, ikke? Det danske, det franske. Ja. Og det bliver stykkeligt i køkkenet. Jo, det er faktisk pænt ulækkert, mand. Vi har jo dunserne, vi har champignonsovsen, det giver mening. Det her isoleret set giver mening. Okay, ja. Så har vi så lige noget broccolisalat herovre. Det giver egentlig også okay mening. Sådan, hvis du nu tager den sammen med tartletterne, det kan ikke godt give mening. Okay, ja. Så er der noget steg her lige pludselig inde i midten. Ja, men det er jo her, det er nede i sovsen, ikke, mate? Jo. Det er sovsen, ikke? Og så lige prikken over i det. Ja. Så kører lige sådan en carte bleu her oven på digestiven.
Så vil jeg lige, sorry, lige røbe på den. Mate, hvad tænker vi kaloriemæssigt? Hvor er vi? Hvad tænker du, hvad nummer jeg får? Du er klar til en ny lockdown, hvis det er, efter det her. Og så lige skylder du hele festivitet ned med Gino. Sygt. God appetit, mate. Du betaler 137 for det der, jeg betaler 107. Altså, jeg skal have noget for pengene. Ja. Øj, min kæft, man. Den der buffet der, mate. Ja. Jeg får den tyndeste mave, kan man ikke? Vi skal ind på sådan et rigtigt, sådan vedstykkeligt, sådan truckstop. Ja. Og så skal du går ind i den venstre, jeg går ind i den højre. Ja. Der er ikke nogen, der siger noget. Nej. Og så ser vi, hvad der sker med det der hul i væggen. Yes. Hold nu kæft, mand. Så er vi fremme, svedepede. Du har simpelthen, der er sådan en... Sådan en duft af sød rødden tang inde i bilen, fordi du har skidt, mate. Du har skidt så meget, jeg er så ked, at vi ikke har filmet noget af det. Jeg har det virkelig stramt over at filme med sådan en lille pis-kamera her. Jeg har du ikke det? Jo, jeg synes virkelig, det er ved at stykke lidt. Ej, jeg har simpelthen halsbrændt, mate. Var det? Nå, det var underligt. Ja. Så skal vi bare op i recepten, du. Du, altså jeg må så sige, hvad fanden sker der med din tøjstil? Altså, du ser jo... Det er jo lige, du ser lukket, jo. Altså... Katten der, ikke? Okay. Mate, der er en bar. Der er en bar lækkert her, Is the bar open? Yes, one more hour. Perfekt. Hvad? Perfekt. Hvad? Bare en uge. Ja, men der kommer ikke en mænd. Hvad? En time mere. En time, okay. Det er engelsk. Ja. Nå, tak. Jeg drikker helt til mænd. Se på mig, mate. Ja, jeg kunne det til højt siden af hverdag. Det er fordi, du smadrede et hotel hver sidst, du var. Du er i RKI-hotellerne. Jeg skal bare lige være sikker på, at du smed det der fjernsyn med råden. Thank you so much. Så, det er ikke mig og... We need two rooms? Yes, and what's your name? Oh, Peter. Sorry. Peter. Yeah. Stop bare blogger. Sorry. Ej, det er fucking kikset, dude. Nå, godt, Peder. Ja. Tak for god ro og orden. Ja, selv tak. Vi ses i morgen tidlig. Ja, gå lige op. Lige op på toilet, lige tage bad. Jeg glemte min øl ned i bilen. Ja, ej, hvor er det fucking elendigt. Men der er morgenmad i morgen tidlig. Ja. Vi ses ned til morgenmaden. Det gør vi. Det er jo tidligt. Det er klokken 7. Klokken 7 til morgenmad. Vi ses bare i 8. Godt, hej. Det er som om, jeg er tilbage i 2016, hvor jeg vloggede, ikke? I får lige en roomtour. Ja, vi kommer ind i rummet. Der er en queen size seng her. Det blev lige upgradet. Gud kan være røv. Og der er lige noget gulvtæppesplads herovre til at lave aktiviteter på. Og så er der en fuldkommen vederstykkelig udsigt her. Så er vi badeværelset. Der dufter af en, som... Kan I huske den der parfume, folk de brugte? Den der var formet som en mand. Det lugter der af herude. Det er ikke særlig fedt. Godmorgen. Det var en frygtelig start på morgenen, Per. Yeah. Frygtelig start. Men altså... Frygtelig start. Man kan sige, det er jo ikke... Det er ikke overrasket. Så er vi tilbage til Dalles madvlog her. Og vi skal lige have, inden vi går ind og kigger på måltidet, så skal vi lige have en status. Ja, faktisk fra røvhullet. Det var faktisk frygteligt her til morgen. Planen var egentlig, at jeg bare tænkte, at jeg skulle stå op. Jeg skulle op klokken 5:15. Ja. Det skulle være den 7. om morgenen. Mm. Og så skulle jeg bare lige hurtigt videre. Mm. Når jeg var op, simpelthen så fuck jeg ondt i maven. Ja. Altså sådan helt frontmamsk ondt i maven. Ja. Og jeg behøver ikke at blande ind i Nej. De tunge detaljer, men det var en hård morgen. Jeg blev nødt til at tage et bad. Kommer 20 minutter for sent, ikke? Til morgenmaden. Så ved man, at den er galt. Men du fortsætter simpelthen... Ja. Hvor man alting er. Ja, man skal rejse over det træ, man er faldet ved, ikke? Og vi har jo et... Men jeg vil altså prøve i dag ja, er faktisk i dag er jo ikke alle mulige tilsætningsstoffer. Måske kun lige det der pulver. Men du kører lige sådan et triple espresso shot her. Du skal huske at dyppe din croissant. Ja, det er godt. Jeg tror, vi stopper. Det er jo også et franskmænd, der gør. Ja, jeg tror, vi stopper.
Hey, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a hug, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. I'm locking it. Morten og Morten Nørgaard. Jeg ved ikke, hvad det her det er endnu. Om det er til os, eller det er til mig, eller om det er til hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det her det er. Ja. Ja. Jeg føler mig jo fattig med sådan en lille kamera her. Kan du se det med? Kan du se det? Vi skal lige se, hvordan vi lige kommer op og ned. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er det her i dag. B-roll. Ja, det er det. Det er B-roll. Det her, det er imellem optagelserne, det her. Ikke? Du ved, det her, det er bare, du ved, til introen. Ja. Det er meget sødt lille kamera. Du har ret store hænder, mate. Velkommen til dagens blad. Velkommen til. Vi er lige blevet færdige med dagens optagelser, og drengene, de er taget fitness. Der skal jeg så ikke lige med. Og lige om lidt, der skal vi ud og spise på MASH. Så jeg har lige gjort mig selv den tjeneste at køre tilbage på hotellet, lige få benene op et kort øjeblik, og så lige få lavet en lynhurtig backup og lavet batterier op, fordi vi skal nemlig også skyde i morgen. Sådan her ser det ud, når jeg kommer tilbage på hotellet med optagelser. Jeg har min MacBook 2020 13 tommer M1, og så har jeg den ene, nummer 6, af 6 harddiske, som jeg bruger til backups on the road. Jeg har sådan en Pelican-kasse her, som harddisken den bor i, sammen med et kabel. Så har jeg en powerbank, dongle, XQD-kort læser, og så har jeg sådan en lille, meget, meget basic system her. Hver gang, at jeg er færdig med et kort, så bliver det taget ud og lagt om på den anden side af hyperdrivet, så ved jeg altid, at de kort, der ligger herom, de er allerede på harddisken. Og når de så er backed up, så ryger de så over i en af mine sådan små Pelican-sager her. Og så gør de det igen. Nej, hvad er fede, hva'? Fedmen, salten, det er salten. Og fedmen. Jeg kan selv større en høft lækker. Når jeg kommer derned, så... Øj! Det er når man har fået 8 genstande ind, ikke? Jeg vil hellere have de lige før du holdt til at holde ud og være sammen med jer. Det er to på, der køres optagelser. Vi var ude at spise i går. Og nej, det er eskaleret. Hvad så med et? Du har solbriller på i dag, Mette. Og du er langt ude i år. Nej. Det jeg hørte, at du måske bare tog hjem. Ja, det gør også. Okay. Ja. Det er jo bare arbejde, og det er det bedste. Ja, altså, det er jo ikke sådan noget. Altså. Nå, der er grad, det er jo søndag, så der er grad pikalt lige ude foran. Det vigtige i dag, det er, at jeg har to måtter. Det vigtige er bare, at man lige tør fødderne af. Ja. Det er ikke rigtigt alligevel, men det er bare, så skal jeg gøre mindre. Ja. Jeg har lige været til det her på. Nå for helvede, er det jo dit center det her, Morten? Det er Mortens center. Nej, hvor er det ved at stykke lidt. Nej. Du kommer lige og... Okay. Jamen, hej chef. Boss man. Boss. Nej, okay. Wow, det er fedt. Det er fed detalje, det her. Nej, helt sleek. Ja, jeg kan bare sige, jeg er så forsøgt i færdigt. Jeg kan ikke sige noget. Altså, det er helt... Godt ud, Morten. Respekt. Fedt. Der bliver også lidt, lidt moist, når vi kommer nogen til at være nogle mænd herinde i dag. Ja, men der er ikke gennemtrækket. Nej, det er godt. Det er så dejligt. Der er lavkagehuset. Der er Joe and the Juice. Der er Wolf Constantly. Der er... lidt for klædte damer nede på bryggen. Altså, der er det hele. Ja, det er det der. Skal jeg være på samme jeans? Gør det. I don't drive the ball, nah, I never fumble. I'm the MVP, now I feel like
Jeg har lige ramt huset igen, og nu skal jeg have lavet en backup af alt materialet. Jeg lavede en fuld backup på hotellet, men nu skal alt lige lægges på serveren og ud i The Cloud, som man siger. Kameraet, det står hernede og hygger på gulvet, og skal nu i studiet og preppes til de næste optagelser. Så jeg tror bare, at jeg vil sige kæmpe tusind tak, fordi I ser den her episode. Husk, der er en ny podcast hver eneste mandag kl. 15, hvor vi snakker om filmmaking og branchen og business og alle mulige ting. Så vi ses. Ha' det godt. Husk at like og subscribe. Og så ses vi bare i næste episode.